Hej og velkommen til regnskabspræsentationen med DecideAct og selskabets CEO og co-founder Flemming Gideriksen, der vil præsentere både highlights for 2021 og også give et lille indblik i 2022, og selvfølgelig også svare på jeres spørgsmål, så frem de har nogen, som I som sædvanligt kan stille ud i højre side i chatfeltet. Så vil jeg løbende få dem eller stille videre til dig, Flemming, undervejs, eller så vil jeg samle op på dem til sidst. Og med det vil jeg egentlig bare give ordet til dig, Flemming, som vil tage os igennem præsentationen her for regnskabet, I kom ud med i lørdags. Jamen, mange tak for det, Kasper, og tak fordi vi får muligheden for at præsentere regnskabet. Tak til dem, som er mødt op i dag. Ja, først og fremmest så starter vi jo, der sluttede vi året sidste år med en fornuftig stigning i vores ARR på 145%, som jo selvfølgelig er sådan det overliggende tema for aflæggende af regnskabet for 2021, at vi klarede os fint der. Men der er måske nogen, der ikke kender DecideAct så godt, så kunne jeg måske tænke mig lige at sige et par ord om, hvad er det egentlig, vi laver, hvis jeg kan få den til at flytte sig her. Først og fremmest så bare for at få det sat på plads, hvorfor er det egentlig, vi er sat i verden for DecideAct? Først og fremmest så er vores vision at modernisere strategisk lederskab gennem teknologi, og det er der jo ikke noget nyt i, det har været vores vision hele vejen igennem. Vi tapper også ind i et sustainability-marked, om du vil. I hvert fald, når det handler om strategieksekvering, så ved vi, at 3 ud af 4 strategier lykkes ikke, og det vil sige, at ca. 75% når ikke deres mål. Så derfor er hele vores mission selvfølgelig at transformere strategi ind til handling, eller om til handling hedder det på dansk. Og hvad er det for en value proposition, vi har taget i markedet, og forsøger at tage i hvert fald, det er selvfølgelig, hvordan kan vi engagere hele organisationen i at opnå de strategiske mål. Og vores overordnede mål for DecideAct, overordnede strategiske mål, det er jo rent faktisk at blive en dominant spiller i hele SEM-markedet, altså Strategy Execution Management-industrien, og komme til at eje knowledge-domænet. Så det er en der, vi kommer fra. Og nu sidder jeg jo her sådan 15 måneder efter en børsnotering og tænker lidt over, hvordan er det så gået, og det er det, jeg prøver at tage os lidt igennem her i dag. Først og fremmest så kan man sige, DecideAct er også, kvæg det jeg nævnte før, jo en teknisk løsning, altså en infrastruktur til et gentagende problem. Og siden vi startede, så kan vi i dag sige, at vi har kunder i 4 lande. Og man kan også sige, at de kunder, vi har, de tæller alt fra mindre virksomheder til lidt større multinationale, og alt fra bilindustri over nanoteknologi i Frankrig eller Folkekirken i Island, og derimellem ligger så alt fra offentlig sektor og masser af andre private virksomheder. Så hvis vi så skulle sige lidt om selve årsrapporten og regnskabet indtil nu, så sluttede vi jo 20, altså nærmest indgangen til 21 med at have gennemført en IPO, og hele ideen med at blive børsnoteret, og den var jo oversubscribet med 600%. Hele ideen med det var selvfølgelig at sikre kapital nok til, at vi kunne gå på en vækstrejse, og ikke drive en lille forretning placeret på Bornholm. Og det vi lykkedes nogenlunde med, synes vi, at komme afsted på det. Æren endte på 8,74 i 2021, og det var en vækst på 145% i forhold til, da vi blev noteret. Og man kan også kommentere på det, at det synes vi, det er vel ramt. Det var 8% under det estimat, vi havde givet inden børsnoteringen, så det var inden for skiven, absolut. Derudover har vi selvfølgelig arbejdet på at positionere sig og styrke os i markedet i 2021, men også sikre, at vores teknologiske platform er i top. Og en af de ting, vi kom med ret hurtigt i 2021, det var jo, at vi havde knyttet en blockchain til vores platform. Det betyder, at i dag, der ligger der en governance blockchain nede bag ved platformen. Så alt, der sker, hvilket som helst mikrosekund, det ved vi, og det kan vi genfinde i en krypteret blockchain. Så havde vi jo selvfølgelig fokus på at penetrere markedet, og vi har fået hul på 4 markeder, altså Island, Danmark, Frankrig og Canada, og det er stadigvæk det, der er vores fokus. Vi fik etableret en customer success management funktion, og fik hele den proces streamlined, og det,
Det er stadigvæk en meget vigtig backbone for os i vores indsats når for nye kunder, at vi kan tage fat i dem med det samme og hjælpe dem hele vejen igennem til en succes. Og det er selvfølgelig en af forklaringerne på, at vi har haft 0 churn i 2021. Så har vi lanceret for at sikre, at vi kan, da vi er et nyt marked, hvor man kan sige, at vi tager de allerførste skridt. Der er ikke nogen, der har gået den her vej før. Der er meget få konkurrenter derude, så vi kan ikke ligesom efterligne nogen. Så skal vi også tage skridt for skridt, og vi må også uddanne delvis markedet og vores kunder i, hvordan får man succes med det her. Og til at understøtte det, har vi udviklet noget, vi kalder en fast track for strategy execution, hvor vi kan levere den ekspertise i et meget pænt tempo, men også med det helt rigtige for, at de kunder vil få succes med at bruge vores produkt og få det integreret i deres organisation. Derudover har vi selvfølgelig arbejdet på at forbedre platformen, og det gør vi hele tiden. Vi lancerede en ny frontend sidste forår. Vi har addet et ESG-modul, som også det næste punkt her, løbet af året. En række helt nye rapporteringsfunktioner bagved er også kommet. Vi er startet med at arbejde med vores machine learning, og har en hel række andre ting på vej i platformen, herunder også et modul for business execution, vi har lanceret her i slutningen af sidste år, hvor vi også har fået de første tre kunder på det. Og så som jeg nævnte, så har DesignAct den fordel, at man kan linke mellem sin corporate strategi, eller hvad det nu må være, over til ESG-modul, hvor man så kan mappe, hvad er indsatsen der, hvad måler man der, men også hvad er det faktisk, man gør. Og når vi taler om ESG, eller people, profit og planet, så er der præcis den samme udfordring i virksomheden, som der er på resten af strategierne. Det er nemt nok at komme op med nogle mål, men hvad gør man egentlig for at forbedre sin position der? Og det er givet, at for forretninger i fremtiden, så skal man have styr på det her, hvis man ikke vil blive hægtet bagud i konkurrencen. Så har vi sikret en signifikant finansiering sidste sommer, hvor vi fik jo omegnen af 15 millioner i en private placement, der gjorde, at vi kunne speed op på både vores udviklingsaktiviteter, salgsaktiviteter og også vores marketingaktiviteter. I tillæg til det kom der også en private placement her i februar måned, som kan være med til at styrke vores backbone og gøre os klar og organisatorisk parat til fortsat at vokse, og også have fokus på blandt andet større kunder, som tager længere tid at få ombord, men kontrakterne er også markant større, end de er på de mindre. Som den allervigtigste del, jo for at vi kan levere den vækst, vi gerne vil, så har vi fokus på hele tiden at vækste vores pipeline og få lagt mere og mere på pipelinen, så det kan drykke med handler løbende. Yes, og Flemming, du var omkring det ESG-modul, jeg tænkte, det var en af de interessante punkter her, at sige ud med det her nye modul i efteråret sidste år. Hvad sådan på salgssiden, er der stor interesse for det nu, eller hvordan er stemningen eller ude i markedet? Der er faktisk pæn interesse for det. Altså, vi har lanceret det, og vi har en pæn strive kunder. Vi nærmer os vel snart en 10 stykker, som bruger den del af platformen. Vi har nogle samarbejder i øjeblikket, hvor som vil gøre, at det kan blive rullet endnu hurtigere ud. Det er sådan, at i ESG, der håndterer vi alle kendte framework, eller kan, det er ikke sikkert, vi lagt dem alle sammen endnu, men for eksempel, hvis man er børsnoteret og vil følge Nasdaqs ESG framework, så er det derinde, der kan monitorere op med det, hvis man vil følge, eller hvis man monitorerer på FN's verdensmål, jamen, så kan man linke til det, man kan linke over til, hvilke stakeholder er forskellige ting er vigtige for. Øvrigt funktionaliteter, vi så også kan bruge på andre dele af platformen, som vi er ved at forberede dem til. Så ja. Og så er der også kommet nogle spørgsmål, jeg ved, at du kommer ind på det senere måske, men lad os prøve at tage det her i forhold til jeres funding, og også du var inde på, at jeg hentede de her 5 millioner for nyligt, og der bliver spurgt lidt til i nogle forskellige spørgsmål herude, om I regner med, at I skal have mere kapital her i nær fremtid, mere specifikt i 2022 eller først i 2023? Vi har ikke lige nu nogen konkrete planer om at hente mere kapital, hverken i 22 eller 23. Det man jo kan spørge om også i den her sammenhæng, det er så at sige, jamen når vi ser, at det vi gør, det virkelig er, hver gang man putter en krone ind, så kan man få to tilbage, så er det jo det tidspunkt, hvor vi skal tænke på igen og sige, kan vi så sætte mere fart på vores vækst og dermed hente mere kapital?
Så kan det jo være, når man for eksempel synes, nu er det tiden til, om vi måske for alvor skulle prøve at gå ind i USA, og den slags ting. Nu har jeg lige været over at undersøge, hvad kræver det, og det vil kræve signifikant finansiering at gå den vej. Mm. Men derudover så forventer vi jo, at den profit, som vi henter over tid, at den kan blive reinvesteret også i at vokse selskabet. Der er jo en uendelig potentiale i det her marked lige nu, så må rollen være at vokse så meget som muligt med det, vi har til rådighed. Yes. Ja. Så jeg tænker, jeg har nævnt nogle af de punkter her allerede i forbindelse med den forrige slide, men det er det, jeg synes, der måske er vigtigt at lægge vægt på, udover at AR'en og ikke nogen churn, så kan man sige, selvfølgelig må vi forvente churn, og når i vores budgetter, der budgetterer vi generelt set med 10% churn, så der er det jo naturligt for enhver licens- eller subscription-virksomhed, at vi må forvente churn i fremtiden. Så kan man også spørge, har I ikke haft churn, fordi I har lavet lange kontrakter med alle, og det er ikke tilfældet. Tilfældet er, at vi også har en række af vores kunder, som vi har genforhandlet med og lavet nye aftaler med. Og hvis man kigger på boksen lige under churn, så kan vi jo se, at i forhold til den vækst, vi har haft af AR'en, så kommer 43% af den vækst faktisk fra eksisterende kunder. Det vil sige, at vi har lavet opsalg til eksisterende kunder. Og det synes jeg ikke er uvæsentligt at hæfte sig ved, at jo længere tid vi har kunderne ombord, og de er bredt ud i organisationen og ser potentiale, så har vi gode potentialer for at vokse. Vi også har haft en lille stigning i den gennemsnitlige kontraktstørrelse på 6%, og som der står her, jamen, så er en del af vores AR kommet, 57% er kommet fra nye kunder. Årsskiftet havde vi en kassereserve på lige omegn af 13 millioner, har i øvrigt stadigvæk 3 millioner, vi kan få fra Vækstfonden, som de har givet tilsagn på sidste år. Og vi har haft en pæn vækst i kunder på 131%. Hvis man så kigger på årets resultat, som måske henfører til, at skal I bruge flere penge fra den forrige slide også, eller fra det forrige spørgsmål, jamen altså, vi har investeret kraftigt efter børsnoteringen, og det var derfor, vi skulle notere, så vi kunne bygge en skalerbar organisation med de rigtige kompetencer. Men jeg synes også, man skal hæfte sig ved, at med en tilgang af mere end 5 millioner i AR, som man vel med rimelighed kunne gange med 10, så har vi jo også lavet med de tilvækst på omkring 50 millioner for de 18, vi har investeret. Så har vi ikke på 10+17.2 investeret pænt meget i softwareudviklingen, og selvfølgelig har en række assets, intangible assets. Ja. Hvis jeg skulle sige lidt om nogle highlights for vores management comments i årsrapporten, så kan man sige, jamen, så er vi jo netop gået fra at være en startup til at nu skal være en forretning, som accelererer stille og roligt. Det betyder selvfølgelig også, at vi må kigge på det mindset, som vi har. Og en del af det, vi har kigget ind og sige, jamen, når man er i tidlig stadie i sin startup-tid, så render man til højre til venstre, og så tager man hvilket som helst kunde, man kan, eller her en mulighed, så løber man efter den. Vi har sagt, at nu er det slut med det. Nu må vi være en lille smule mere kort på de tankegangen. Og dermed så har vi også ligesom i vores hele salgs- og marketingindsats kommet tilbage til at blive mere fokuseret. Men der er jo også en masse interne processer, som vi må kigge på for at være stærk her i forhold til, hvordan vi onboarder kunder, når man arbejder med ekspertisen, hvordan kan vi lave opsalget, og alle den slags ting. Og netop det her med væksten, som vi jo konstant vil have fokus på, og skal have fokus på, der er det især fokuset på pipeline, der er helt afgørende, at vi får den til at vokse. Vi kan ikke kontrollere, når en kunde skriver under. Og når man kigger på, vi har, jeg kommer til senere, at vi også har en guidance, på at sige, hvad forventer vi væksten, så er det, fordi vi har meget svært at sige, på hvilken dato skriver kunden under. Mange kunder har ikke et system, som vi erstatter. Det vil sige, der er lav urgency, eller om hvornår skal man skrive under på det. Lige nu har vi en hel del kontrakter liggende ude, som vi venter på at få underskrevet i alle størrelser fra 20 til 100.000 euro om året. Og de kommer bare, når de kommer, når vi først kommer til den del af fasen. Så har vi også måtte indse, at vi har haft nogle growing pains,
hvor vi ikke har haft styr nok på vores processer. Og derfor har vi også valgt at styrke både vores administrative backbone og vores finansielle backbone, så vi har styr på det, så vi får rapporteret ting til tiden, når vi skal, og den slags ting. Og har styrket os der både med, en interim CFO og med ekstra quality-hjælp fra PwC. Når vi kigger på investorsiden, så er det jo vores ønske at få en rigtig god relation til vores investorer. Det har vi også. Vi har endda en del investorer, som helt af sig selv rækker ud til os og siger, jamen, kender I dem her eller den her, og giver os link til, så vi kan få kommercielle dialoger. Det sætter meget, meget stor pris på, for det betyder noget, når vi får adgang direkte til den slags ting. Og Flemming, der er måske et spørgsmål, der passer ind her. Nu tænker jeg lige ud fra tilhørende her. Også i forhold til investorerne og kommunikationen til det, i forhold til jeres selskabsmeddelelser og pressemeddelelser. Der bliver spurgt lidt til her, er det muligt at få en guideline for, hvor store og hvilke ordre der bliver selskabsmeddelelser og pressemeddelelser? Jeg ved ikke, om... Ja. Der kom der en i dag også. Ja, i dag var det jo en pressemeddelelse. Og der er vel, jeg kan fortælle dig, hvilken guidance vi prøver at følge, men den udfordrer os jo en lille smule af både Nasdaq og FSA. Men det, som vi siger, der er en guidance for os, når vi laver en selskabsmeddelelse, det er en ny industri eller et nyt marked, og hvor vi mener, at hvis vi går ind der, så vil det kunne få en signifikant betydning økonomisk for virksomheden. For altså, det vil sige, at det er et marked eller industri, vi vil kunne vækste i. Det er ligesom det, vi kan bruge. Ellers så er meldingen fra de officielle kanaler, at alt andet har ikke noget med markedsmeddelelser at gøre. Så meddeler vi dem ud på pressesiden af de kunder, vi får, som er med på det. Vi vil så gerne fortælle noget for nye, fordi det er også med til at give opmærksomhed omkring os. Så det er sådan guidance på den del. Yes. Så kan man sige, at vi er en tech-virksomhed, så derfor så har vores tech-organisation, som også er vokset i år, så vi nu er 7 omkring, den har fokus på, at det vi udvikler på, er ikke kun noget, der har en, kan man sige, en værdi på den altså om et år, men rigtigt, at vi har meget fokus på at udvikle ting, som kan understøtte vores kommercielle udvikling her nu. Der er rigtig mange af de større kunder, vi har fået i Danmark, og også nogle af dem, vi har i Island, som vi har en løbende dialog med. Om hvad er behovene, og hvor kunne platformen styrke enten i forhold til de mange brugere, eller i forhold til ledelsens brug af platformen. Og der vurderer vi så, hvad kan give en generisk værdi for selskabet også. Det kan være på rapporteringssiden eller andre ting. Vi kommer med nogle nye ting faktisk lige efter påske, som netop kommer fra en dialog med en række store kunder, som vil bruge det på direktionsniveau, og mangler at kunne se noget. Så implementerer vi det. Og det fører jo over i den næste punkt. Altså, vi prøver på alle veje at være så samarbejdende som muligt, altså både i forhold til, hvor kan vi lære noget af kunderne, hvor kan vi hjælpe dem henne, hvor kan vi have en dialog med internt, og hvor kan vi også være i dialog med investorer, og hvor kan der være andre samarbejdspartnere. Så vi prøver ikke at lukke os om os selv, men i virkeligheden lærer ved at være i dialog. Vi har en fornuftig kasseposition på nuværende tidspunkt, og så har vi meget, meget stærk fokus på at bygge en organisation af det, vi kalder gode mennesker. Så det vil sige, at vi kan understøtte det, at man både er god internt i samarbejde, men også med kunderne, men selvfølgelig også kan vokse sig op på sin faglige viden og være rigtig god på den del. Så det skulle være sådan de overordnede kommentarer hertil. Hvis vi kigger ind i, hvor er det så, vi er på vej hen af, og hvad er det for sådan ligesom vores langsigtede mål er. Først og fremmest, som sagt, jamen det vi navigerer efter lige nu, som er vores nordstjerne, hvis man kan sige det sådan, det er at ramme 100 millioner ARR. Og det ville jo være dejligt, hvis det skete i 22, men det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, at det er vores langsigtede guidance, så vi tager de rigtige strategiske beslutninger for at gå den vej. Fordi det er svært for at sige præcis, hvornår rammer vi de enkelte tal. Og for at kunne komme i den vej i 22, har vi så fokus på 5 ting. Nogle af dem vil helt sikkert gå igen i 23, måske med nye underpunkter, men selvfølgelig konstant, hvordan kan vi styrke vores salgsdel? Hvordan kan vi styrke vores salgsindsats? Hvor kan vi finde
finde kunder, som er en forretningskritisk situation, det vil sige, at de skal have vækst, eller de skal have forandringer, så er de mere modne for at gå ind i en dialog om de her ting. Vi professionaliserer hele vores salgsorganisation, så den bliver mere forudsigelig. Det vil sige, at vi har meget, meget stor fokus på netop vores data, og bliver mere datadrevet, registrerer alt, hvad vi foretager os i salgsindsatsen, så vi også kan se, hvad virker, hvor lang tid tager tingene, og dermed også drive de rigtige funnels osv. Og bygge en pipeline, og det er virkelig styrken af pipeline, som er rigtig vigtig for os. Fordi vi har udfordringer med, hvornår kan vi lukke den. Og derfor er det vigtigt at have så mange som muligt, enten i offer sendt eller contract sendt, så vi er i den fase, så det drøber løbende. Så det er på salgssiden. Jeg var lidt inde på det før, så har vi selvfølgelig fokus på ekspertisedelen, altså ekspertise on subscription. Og det vil sige, at når vi sælger en licens i dag, så kan man adde forskellige service levels af ekspertise, så vi kan hjælpe med at få tingene drevet hurtigt på plads. Og rigtig mange lægger i hvert fald vores ekspertise basismodul ovenpå, når de skriver en kontrakt. Det kan jeg godt sige, at det tager vi 1000 euro for om måneden. Og så kan der være masser af add-ons på det. Så har vi, så giver vi vægt på selvfølgelig, onboardingen går gnidningsfri. Afhængig af, hvad der er for nogle framework, man vil, så bliver vores ekspertise-team og vores customers måske bedre og bedre til at håndtere det. Det er faktisk med til, at vi organisk også kan vokse, og så kan man også kunne se vores salg, og dermed også forhåbentlig minimere køn. Så har vi fokus på selvfølgelig at være organisatorisk klar til at kunne levere det, vi skal, var jeg lidt inde på tidligere, så det vil sige, som en naturlig del af at være en virksomhed vokser, så må vi også professionalisere vores organisatoriske backbone og den infrastruktur, der ligger der. Og sørge for, at ligesom vi vil være first in class med vores produkt, så skal vi selvfølgelig også være first in class med vores administrative procedurer og skills osv. Vores governance flik lavet igennem nogle ret store tilbud, blandt andet i Canada, til en stor organisation, som kræver rigtig meget arbejde i forhold til security og due diligence, den slags ting. Og det professionaliserer så også vores egen sikkerhed, så og den var igennem på kryds og tværs. Løbende, selvfølgelig fokus på at udvikle produkter. Vi kommer med en opdateret frontend igen i år, med forbedret design og en hel række nye funktionaliteter. Mere prediction, custom workflows, som nogle af kunderne har brug for, forberedte integrationer, og helt nye moduler for, hvordan man kan arbejde med risks og budget og den slags ting. Og dermed også special features for forskellige markeder, såsom public sector, defense, store organisationer og den slags ting. Og endelig så har vi pivoteret vores marketing approach til at være super digital og fuldstændig data-driven. Det vil sige, at vi heller ikke bare penge ud i SoMe, men vi gør kun ting, hvor vi kan se, at det har en direkte effekt, og så kan vi følge det. Så vi kalkulerer baglæns egentlig fra, hvad skal salg bruge for at få succes, så hele vejen tilbage og sige, hvad skal vi så gøre for at kunne levere de leads, vi skal, ud over klassisk selvfølgelig salgsarbejde. Brand awareness er en naturlig del, så når vi kommer i kontakt med mulige kunder, så ved de forhåbentlig, hvem vi er og hører om os. Vi har sat en masse i gang på automatisk nurturing, og arbejder med vores domain authority, og selvfølgelig hele det med at arbejde nu med mere content på også at vinde knowledge domæne. Det er både i form af artikler og podcast og den slags ting. Yes. Afslutningsvis, så hvad er det så, vi har fokus på i 22 ganske kort? Vi har mange ting, men i hvert fald nogle highlights. Det vil sige, at vores vækst har vi fokus på at gro i dybden i de territorier, vi allerede er i, og nogle af de industrier, vi allerede er i, hvordan kan vi komme dybere ned i dem. Vi har initieret en ny indsats på den offentlige sektor, hvor der er meget, meget, meget stort behov for at få en platform som vores, og det er alt fra statsinstitutioner til kommuner og alt det, der derimellem, hvor I ser de tværorganisatoriske projekter fejler, og strategiske initiativer, der kan vi virkelig hjælpe med det, ligesom vi kan være meget vigtige i forhold til politiske aftaler, hvor man siger, hvordan driver man hele ud gennem organisationen bagefter. Så er fokus på det, at træde ind i markedet, netop fordi vores platform er
bygget så solidt, så kan den konfigureres til specielle segmenter, og det forbereder vi den også til. Og måske også kun segmenter, nu har vi faktisk forberedt den, så hvordan passer det jer? Vi tester vores partnerstrategi, vi har haft lidt partner i en enkelt aktiv god en i Danmark, vi har jo bare i Canada, og det begynder at droppe af med kunder, så nu skal vi prøve at se, kan vi så drive noget af det i løbet af i år, så vi rent faktisk kan få sådan en mere skalerbar strategi på det. Det ser ud til, at vi har mere held med partnere, som hjælper os med leads og adgang til markedet, end har med selling partners lige nu, for eksempel. Nu har du jo en i Canada, som gør det godt på det punkt. Og som jeg nu skal sige for fjerde gang, altså det allervigtigste for os, det er fokus på salget og en sund pipeline. Så med andre ord, så har vi jo, citerer vi den her herre, det vi har fokus på hele organisationen, den har jo lige været samlet alle 25 mand til vores egen strategiproces og vores egen fast track her for året, at indtil noget der bevæger sig, så sker der ingenting. Så vi har fokus på hele tiden at lære af det vi gør, og så sætte handling bagover. Jamen tak for præsentationen, Flemming. Vi har fået en hel masse spørgsmål herovre, så dem tænker jeg, vi skal kaste os ud i. Og vi kan eventuelt starte her, hvor vi sluttede omkring guidance for 2022. Der bliver spurgt lidt omkring jeres forventede AR-stigning på 80-150%. For det første, hvorfor er det guidance-interval så bredt eller så stor forskel i de to? Jamen, for det første, så er det jo fordi, at vi ligesom tager på, vi har rigtig svært at estimere præcis, hvad dag lukker vi en handel på. Og det vil sige, at vi kan ramme den lige bagi med 23 millioner, hvis det hele det lukker som forventet. Men for eksempel, så har vi, bare som eksempel nu, jeg har et par store kontrakter liggende i udlandet, en blandt andet på mere end 100.000 euro. Den, der skal skrive den under, er desværre blevet syg, så nu ligger bare og venter på, at vedkommende kommer tilbage igen og kan skrive rundt om en måned eller to. Så har du processer, hvor vi har en anden en i en stor virksomhed, mere end 10.000 ansatte. Alting er på plads, compliance og alt muligt andet. Nu har de skiftet i en position i organisation, teknologisk position, og den skal lige en ekstra tur igennem legal. Så venter vi lige et par måneder på det, så vi har enormt svært ved, og vi kan ikke tvinge lukningen ned, og en af årsagerne er, at vi erstatter ikke et system, der er i forvejen. Vi er ny derinde, så vi må ligesom bare sørge for, det er derfor, vi har så meget fokus på pipeline, og få så meget ind i den som muligt i de her sidste stadier. Så bliver vi forhåbentlig mere forudsigelige på hvornår vi kan lukke. Så det er årsagen. Det er simpelthen, fordi vi vil ikke stå og sige, at vi rammer det den 31.12., for det ved vi ikke. Nej. Der er noget med timing her, man lige skal huske at have med som investor. Ikke? Der kan, også dermed jo sagt, Q1 og Q4 er stærkest, men det kan være, at det lige rykker sådan nogle kvartaler. Det er sagtens. Ja. Okay. Så bliver der også spurgt lidt til, nu guider jo på den her ARR, de her 80-150%, men kan du også, der bliver spurgt, om du kan sige noget omkring jeres net profit loss i 2022, og det har I et guidance på, men kan du måske sige noget omkring, om det forventes blive større eller mindre, eller har I, ja, hvad kan I, om du kan sige noget om den? Ja, altså, vi har jo ikke rigtig sagt noget til markedet om det, så det tænker jeg ikke rigtig, jeg kan sige noget om, hvis jeg skal holde mig til det. Men det er jo klart, at vi har et fokus på at levere, og med de forudsætninger, vi har ligesom sagt på salgssiden, så skulle det jo se fornuftigt ud, når året er slut. Yes. Og så bliver der spurgt lidt tilbage til den her med kapitalen. Der er en, der skriver omkring nu med et tab på 18,6 millioner, og også med cashflow selvfølgelig, der ligger der omkring, så vidt jeg husker. Hvad forventer man, og hvordan kan I forvente, at de her 12,8 millioner kan række til de næste 2 år? Og det ved jeg ikke, om det du sagde før, du sagde, at I ikke havde planer om det nu, men jeg ved ikke, om du kommer omkring nogle overvejelser omkring kapitalsituationen i forhold til det, der bliver spurgt om her med. Jamen altså, det vil jeg gerne, altså man kan sige, når jeg svarer, som jeg gør, så er det jo fordi, jeg forudsætter, at vi leverer salg inden for det interval, som vi så siger, der er vores guidance. Og hvis vi leverer inden for det salg, jamen altså, så skulle tingene hænge sammen, men vi er jo en vækstende virksomhed, så der kan jo ske flere ting i den her sammenhæng. Den ene ting kan være, at vi... vi må bruge flere penge, for eksempel på at få vores kunder, for eksempel, som kan give anledning til det. Vi har en strategi, om vi kører meget efter sådan at tage, dem, der er nemme at vinde,
Altså det er de små og mellemstore, men vi har også en strategi kørende, hvor vi gerne vil have de store, fordi det, altså de store, der er kontrakterne, ser ud til at være cirka 5 gange større, end det er på de små på minimum, og et langt større potentiale, hvor man kan skalere internationalt. Men altså som sagt, som det ser ud nu, har vi ikke planer om at tage penge ind. Jeg siger ikke, at vi ikke kommer til at vil ønske det på et tidspunkt, enten fordi vi nu har regnet ud præcis, hvordan kan vi skalere hurtigere. Så vil det jo være et naturligt tidspunkt at gøre det på. Ja, og det er vel også der, hvad jeg tænker som analytiker, man kan se i forhold til tyren. Nu ved jeg godt, det er meget svært at regne med 0%, så har jeg også kunder for evigt, det er nok svært at regne den, men hvis vi tager 10%, så er det 10 år ikke som udgangspunkt, og så kan man der begynde at regne ud, hvad koster en kunde i forhold til at købe dem ind og bruge vækstkapitalen til vækst, ikke? Og hvor lang tid kan man så holde kunden og så videre og lave de her beregninger. Og det er vel virkeligheden der, hvor man også som investor skal forstå, at det koster at købe vækst eller købe nye kunder og komme ind i de her nye markeder osv. Absolut, og jeg tænker også, fordi du hentyder jo til customer acquisition cost, yes. Tænker jeg, som vi ikke har valgt at sige noget om endnu. Og det er, fordi vi ikke er ret kloge på det endnu. Mm. Og det er vi jo ikke, fordi netop, altså man kan sige, uden at hvis du skulle sammenligne os med Pneo for eksempel, som jo kan sammenlignes lidt med at være en pølsemaskine, altså uden at sige noget negativt om Pneo, altså. Men det er at sige, at de har et produkt, som først kører ind, så kører det bare videre. Vi har et produkt, som er konfigurerbart til mange forskellige segmenter. Og det vil sige, at går I efter en lille kunde eller en stor kunde, så er der forskellige acquisition cost. Så vi skal lige så finde ud af, hvad giver det mening at tale om her, når vi taler customer acquisition cost. For jeg får en stor kunde, der betaler 100.000 euro om året, ved jeg skal godt investere en del i det. Men jeg kan også have små kunder, som betaler 20.000 euro om året, og måske kan have en samme kost på at få dem ind. Så det er jo ligesom, det skal vi lære noget om i løbet af i år, så tror jeg, at vi begynder at være mere kloge på at sige noget fornuftigt om det, der er troværdigt næste år. Ja, fedt. Jamen, så fik vi både dækket i hvert fald guidance og den her kapitalsituation, så bliver der spurgt lidt også omkring regnskabet og detaljeringsgraden i det her aflagt for 2021. Der bliver der spurgt lidt til, at man gerne vil have et mere detaljeret regnskab og for eksempel vide noget omkring lønudgifter. Hvor meget udgør det? Og jeg ved ikke, om det er noget, du kan sådan komme ind på her, men er det noget, I forventer at lægge mere ud til investorerne? Vi har også tidligere talt om omsætning og flere tal i regnskabet. Er det noget, der forventes at komme mere ud af, eller hvad er årsagen til det, kan man sige? Ja, nu, vi har valgt den her model indtil videre, fordi vi har den størrelse, vi har osv., også er konkurrencemæssige hensyn, ikke at give flere detaljer, end vi gør. Men jeg synes måske, at jeg har lyst til at svare på det her også. Da vores, en af vores mål er, at vi gerne vil rigtig gode i dialog med investorerne, så er en af de ting, som vi har som initiativer på vores investor relations side, det er at få nogle dialoger med nogle af vores investorer her i løbet af de næste 6 måneder om, hvad er de virkelig for nogle ønsker, der er, så vi måske kan prøve at blive dygtige til at servicere det behov, der er hos vores medejere af virksomheden, og samtidig til hensyn til konkurrencen, men også til hensyn til, at medejerne forstår, hvor er det egentlig på vej hen, hvad er det for en forretning, de er en del af, og hvorfor er den kan blive så god en forretning på den lange bane. Godt. Det var faktisk omkring konkurrencesituationen, der er også noget her omkring, at det også er de årsager, I har gjort det. Hvordan ser den ud, bliver der spurgt lidt til konkurrencesituationen? Altså, ja, det kan jo lyde selvmodsigende, når jeg så siger det, jeg siger nu. Altså, det er jo ikke, fordi vi slås med så mange, når vi er derude i markedet, men vi ønsker ikke at give dem, der er derude, indsigt i, hvad størrelse har vi, og hvordan gør vi tingene. Men vores største konkurrent i markedet, PT, to største konkurrenter i markedet, PT, det er på den ene side, at mange organisationer forstår ikke forskellen på, hvad er project management og hvad er strategic execution management. Der er en kæmpe stor forskel. Så det vil sige, at nogen tror, de kan klare det i product management-delen. Det kan de ikke. Det lærer de hen ad vejen. Men vores allerstørste konkurrent, hvis man skal se sådan på det, det er Excel eller spreadsheet, som det hedder. Hvor man, altså det er manuelle processer, og der er vores konkurrent, fordi man ikke har noget tool, vi erstatter i mange tilfælde. Så det er konverteringen over til det. Og den ledelsesmæssige betydning, så har når du pludselig kan få lige så klare data på din strategi, som du kan på dine finanser, så gør det en hel masse ved ledelse. Du skal tage nogle ting helt andre seriøst på den måde. Så det er virkelig, at man er parat til det. At paratheden skal på plads i organisationen. Og spreadsheeten er PT de største lige nu. Men der er selvfølgelig andre i markedet, som vi møder. For nylig budt på eller et tilbud i USA på noget, hvor vi var op imod to konkurrenter, som vi ikke har mødt tidligere i det europæiske marked, for eksempel. Okay.
Ja, der kan faktisk se, der er lidt derude i chatten, der har svaret på tingene, men der er en, der spurgte lidt omkring, i regnskabet står der en ansat i 2020 og to i 2021. Der bliver så nævnt, om de fleste er eksterne ansatte, og der kan jeg så se, at en af dine kollegaer har svaret, at der er ansat, de fleste er ansat i jeres tre datterselskaber, interne og eksterne ansatte. Så jeg ved ikke, om du har nogle flere ord på det, eller om i forhold til folk, der lytter med her senere måske. Jo, så vi har et team, som udgør 24 personer i dag. Så, og det betyder, at de er ansat i de datterselskaber, vi har primært. Så det er derfor. Inden vi blev børsnoteret, havde vi en del, som var løst tilknyttet, og de er så også blevet hyret ind på faste kontrakter siden da. Men vi har stadigvæk et, når vi taler team, har vi også nogle, der stadigvæk er på kontrakt, altså som venters. Vi har jo personer arbejdende i sektor fejl 9 lande, i hvert fald 8, med at have datterselskaber i Danmark, Canada, Island, og Portugal. Og i Portugal er det der, hvor vi opbygger vores ekspertisecenter, vores marketingcenter og vores insight sales center. Og det gør vi, fordi det er mest kosteffektivt. Ja, netop Portugal, der er nogle investorer, der fylder rigtig godt med her, og kan se, at de har nogle åbne stillinger i Lissabon. Der bliver spurgt lidt til her, hvornår forventes business-hoppen her i Lissabon at være fuldt op at køre? Jamen, spørgsmålet er, hvornår fuldt op at køre er jo. Men altså, nu er der da de første 5 personer tilknyttet der, så det kommer skridt for skridt, og vi vækster det heller ikke hurtigere det her, end at vi kan følge med og kan se, at det vi gør giver en værdi i vores indsats, så vi tager det også i trin. Men vi forventer at være pænt stykke længere, når året er omme. Og har lige hyret vores head også for vores expertise service, som kommer til at sidde der. Der er lige kommet en ny dernede i vores customer succes, og der er også kommet en ny udvikler og en ny marketing. Der kommer snart en mere, så det går stille og roligt, som det skal. Yes, og jeg kunne også, vi var inde på det tidligere, der blev spurgt lidt til nyheden i dag, som I sendte ud tidligere på Island. Hvorfor er denne aftale vigtig, og hvor stor er den? Så det er jo lidt tilbage til måske den her pressemeddelelsesnak. Jeg ved ikke, om du kan sætte tal på størrelsen, det er ikke i meddelelse, men i forhold til sådan, er det det her med, et nyt mark eller et nyt kundesegment, I nu er til, eller er det størrelsen, der gør, at I får sendt den her ud? Altså, vi synes nu er det her en pressemeddelelse, netop ikke en markedsmeddelelse. Fordi hvis der var en markedsmeddelelse, så kan man diskutere, om den skulle være det eller hvad. Jeg synes, den er på grænsen til godt at kunne være, men det er den ikke. Det er en nyhed, fordi at vi vil gerne, som jeg sagde, vi vil gerne have alle nye kunder, der vil promoveres. Det gør vi det gerne med. Det her, det er en organisation, som skal bruge det på tværs af flere tusind frivillige. I Island er det sådan, at den her redningstjeneste, det er den, der henter folk, når de er ved at falde ned i en vulkan, eller de er smeltet, hvad hedder det, froser fast på en glacier, eller de sidder alene op på en bjergtop. Og det netværk, der er drevet, hvor er rigtig mange engagerede, som er veltrænet, det er deres sådan lidt, som siger, jeg ved ikke, om man skal sammenligne det med i Danmark, måske civilforsvar og andre ting, men meget mere aktivt i den forstand. Altså de er aktive og løser opgaver, som ikke andre løser, for eksempel den slags ting. Så vi synes, det er vigtigt på hele vores område, hvor det er en blanding mellem en organisation og frivilligheden. Og så træder vi jo selvfølgelig ind i et uniformeret område, hvor vi gerne vil træde ind i forvejen. Godt. Så det er jo, yes, du har svaret på det, synes jeg. Fint. Vi er ved at være igennem de fleste, men der er lige et her omkring 2022, lidt i forhold til, hvad er de tre største udfordringer? Og det er måske også lidt taget betragtning af jeres størrelse, at ved at skalere organisationen her, kunne jeg forestille mig, men jeg ved ikke, om du ellers har sådan nogle tre, jeg ved ikke, om du har 2 eller 3 eller 4, men om du kan pinpointe sådan de vigtigste i hvert fald udfordringer for 2022? Jo, altså, det kan jeg da godt. Altså, jeg tror, at jeg har været inde på nogle af dem allerede. Men altså, jeg synes, vores største udfordring, det er, den ene ting, der er selvfølgelig at sikre på vores pipeline, den gror, men det er faktisk, at vi kan blive forudsigelige på vores salg og forstå det. Den anden ting, det er, hvordan kan vi løse det her med at have en meget kortere, og det har vi faktisk fokus på, hvordan kan vi have en kortere lukkeperiode, altså kontraktperiode, for vi har kontakt med kunden til at få den lukket, fordi det synes vi er en stor udfordring. Den tredje, måske sammen med det her, det er selvfølgelig, at vi bliver dygtigere og dygtigere til at være
være data-driven i hele vores salgs- og marketingindsats, så vi faktisk putter pengene de rigtige steder hen, hvor vi kan se, at det gør en forskel. Så det er i hvert fald en ting af det. Så det er måske en klump, så kunne man sige, fordi det er det kommercielle. Så synes jeg, en anden klump, det er, at vi bliver ved med om, altså speedy development. Vi har et ekstremt effektivt udviklingsteam, men vi føler hele tiden, at vi kunne godt have noget lidt hurtigere eller på det område her, som kunne styrke os kommercielt. Så det er en anden udfordring, det er så at tage de rigtige prioriteringer, så vi ikke kommer til at bruge lang udviklingstid på noget, som ikke giver en kommerciel værdi i det samme år. Så vi har meget fokus på også at træde de rigtige beslutninger her, så vores udviklingsindsats giver kommerciel fordel så hurtigt som muligt. Dermed skal vi selvfølgelig stadigvæk tænke på fremtiden også, i den sammenhæng. Og den sidste ting, som jeg synes er noget, der betyder rigtig meget, det er people and culture. Jeg ved ikke, om man kan sige, at det er den største udfordring, men i et eller andet omfang er det jo, fordi at nu er vi blevet en hybrid. Indtil nu har vi været primært remote kultur. Så en hybrid kultur betyder, at vi har nogen, der sidder hver for sig, og så har vi nogen, der sidder samlet. Og sikre, at vi har en kultur, der kan drive virksomheden frem. Altså, ting bliver jo ikke bedre, fordi vi laver en bedre proces. Ting bliver bedre, fordi vi har en kultur, der understøtter det. Og vi har meget, meget sammentømret team i dag, men det kræver en indsats at have det, når man er 25 mand, der er på 7-8 forskellige destinationer. Mm. Så det synes jeg er en meget vigtig ting for os, så vi kan vokse, så vi virkelig også kan have people and culture som et konkurrencemæssigt asset i fremtiden, og det har vi lige nu, oplever jeg. Jeg har lige været møde bag ved mig, for eksempel, fordi vi havde, det var så en af de hurtige kunder, der var en, der ringede for en uge siden og sagde, jeg har fået præsenteret det her en kollega fra en anden virksomhed. Mm. Hvad koster det? Så siger jeg til ham, jamen det koster det her, men vil du ikke se produkter først? Nej, jeg har fået demonstreret. Okay. Ja. Og der har for eksempel en af dem fra Customer Success været at sige, at hun har droppet sin ferie her, i hvert fald i dag, og siger, de vil gerne hurtigt i gang. Så vi har også en organisation, der forstår, hvor vigtigt det er, at når der er nogen, der vil noget, så skal vi være der. Og det er kulturen, der gør, man gider det. Jeg har lidt sidste spørgsmål, Flemming, og det er også lidt i forhold til måske risici, men også eventuelle muligheder, der kan være, eller hvordan I har været ramt af, kan man sige, eller påvirket af de eventuelle nedlukninger, der har været i de markeder, eller restriktioner af covid-19. Nu begynder man at snakke om her efter, hvad så, hvordan ser det ud med både softwareløsninger, men også med den måde, I måske sælger og når ud på til jeres kunder. Måske også tage den negative del ind, der kan være nogle spændinger stadigvæk omkring Ukraine. Jeg ved ikke, om I har noget eksponering derover, om vi kan få det faret væk, eller hvordan det ser ud. Og den meget alvorlige situation, der sker derover, eller hvordan, jeg ved ikke lige, om vi måske kan skulle af på den måde, lige at tage omkring de risici og muligheder, der ligger både med på bagsiden af corona, men måske også lidt omkring det, der sker øst på. Ja. Jeg tænker, corona, vi ved ikke rigtigt jo, hvor meget negativ effekt det har været på os, da vi ikke har prøvet for alvor at være i markedet, uden at have corona nærmest, kan man sige. Så selvfølgelig lidt inden har vi bygget op, men vi har jo forsøgt at skalere en tid med corona, og det betød jo, at vi i hvert fald har lavet rigtig meget online. Og det vil sige, at kunderne bliver mere modne på den del. Den anden ting, dog jeg kan sige, at for eksempel var jeg i Canada her for en måneds tid siden, og prøver at følge op på nogle ting, der var det helt klart en fordel nu at kunne komme ud og sidde med folk, nogle af dem, man har haft dialog med i 24 måneder om at lukke en handel og sige, okay, er det så nu, vi gør det? Så det, man kunne interagere, ja, en fordel. Hvis vi så kigger på Ukraine og hvad sker der der? Altså man kan sige, og hvad sker der på bagsiden af corona? Det har altid været sådan i consulting, at hvis der var en lille smule krise, så var det nemmere at sælge det, fordi især hvis virksomheden har lidt udfordringer, så siger det ikke bare, at vi har brug for dig. Det går glimrende her. Mm. Så det kan man sige, det ved vi ikke, om det bliver en fordel. I forhold til Ukraine har vi ikke nogen effekt af det. Vi har ikke nogen udviklere, nogen siden i Ukraine. Men vi har simpelthen vores rigtig dygtige udviklere, som sidder i Letland, og vi har en anden i Georgien. Som team lægger vi vægt på diversiteten, og dermed også tager os godt af hinanden, fordi selvfølgelig kan man være mere bekymret, hvis man er tæt på det, der sker. Men der er jo ikke noget, der er direkte på forretningen. Til gengæld, så ser vi en forretningsmulighed i
i det, at vi kan hjælpe kommunerne for eksempel, da de nu skal igennem en stor integrationsindsats, hvis man forventer 100.000, der skal integreres i Danmark, og netop styre hele den indsats som strategisk projekt, der er Decide Act super relevant, og det rækker vi faktisk i den kommende tid ud til, og siger, at man, måske kan vi understøtte den proces her. Ellers deler vi den bekymring, alle andre har på det område her. Super. Jamen, mange tak for præsentationen, Flemming. Jeg tror, vi kom igennem alle de her rigtig gode spørgsmål. Der bliver også spurgt lidt omkring, om det her cast bliver sendt bagefter, man kan se det, og det kommer man godt til at kunne se, både på hos Andersen Kapitals YouTube-kanal, og jeg går også ud fra, I måske også linker den på jeres Investor Relations side. Yes. Jamen, perfekt. Så vil jeg sige tusind tak igen, Flemming, og mange tak for de gode spørgsmål, og jer, der lyttede med. I må have en rigtig god dag. Tak for det.